Lad os så velkommen til dagens vlog. I dag står vi simpelthen ikke så langt for. Vi står faktisk i by, der er klang, ikke så langt fra Skovby. Og herovre på den anden side har vi Burger King. Og så kan vi se her, at det ikke er så langt til Herning og Silkeborg. Eller det er ikke så langt til Silkeborg i hvert fald, men Herning måske lidt længere. Så jeg håber bare, at I vil følge med på dagens video. Så er vi ved Galten Skovby, eller... Skovby Galten, ja. I hvert fald de to byer, der er vokset sammen, hvor det gode liv, det lever, så ved I det. Og derinde, der er der sund fornuft. Og som I kan se her bag ved mig, så er der nogle skakbrikker, som er lavet af prins Henrik. Som jeg er i fuld størrelse, som I ved godt alle sammen, hvad prins Henrik er. Så kom vi faktisk lige ud foran sådan en forladt sted, der er lige om bag ved de der skulpturer. Som jeg egentlig ikke lige har set, det kan godt være, vi ikke kan komme ind, men... Men det er i hvert fald forladt, det kan man jo se. Det der, det er seriøst, det er en kongesætning. Hvis livet sutter, sut tilbage. Nu står vi simpelthen ude for Galten og Skovby Bibliotek, som vi har lige her om bag ved mig, og det er sådan bygget sammen i et. Nu står vi så foran den lokale kirke her i byen. A.K.A. Galten Kirke. Dem her om bag ved mig, de må godt nok have en flot udsigt. Eller... Ja, sådan. Det er det simpelthen til publikum. Ja, man skal gå i den her skov sådan her, det er fandme, det er stærkt. Så kom vi simpelthen til sådan et skuragtigt noget. Det ser godt nok meget noget specielt ud. Så kom vi lige forbi en lille sø, som ligger lige her. Så står vi sammen med Mark her. Jeg tror også, Mark han har en god dag i dag. Det var simpelthen det mærkeligste sted at stille en udkigspost. Jamen, der er jo absolut ingenting at kigge på. Nu står vi ude foran en foderstofsilo i Skovby. Den er meget stor, som er himlen her om bagved. Det ser faktisk rigtig godt ud. Her har vi så siloen meget, meget, meget tæt på. Den er meget stor, den bliver selvfølgelig ikke brugt lige nu. Så lige fra den sidste side er også det, den er sgu meget stor flot. Og hvis I ikke tror på, at det er Skovby, vi er i, så kan I se det her. Det var her, hvor vi startede, så nu er vi næsten ved at være rundt. Nu står vi simpelthen lige i krydset imellem Skovby, Herskin og Sjælle. Nu ringer klokken simpelthen 4 her ved Sjælle Kirke. Med endnu en flot kirke, som I kan høre, som jeg sagde, klokken ringer 4 nu. Som jeg har om bag ved mig. Nærmere bestemt Lyngby Gård. Så har vi kørt og kørt og kørt, og endelig kommet til Vesterbro. Eller... Næsten i hvert fald. Det kan godt være, det ikke lige helt af Vesterbro, men der er der trods alt en stol.
står vi simpelthen ude foran en gård. Og med den bag ved mig, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte af for dagens vlog. Og så sige tusind tak, fordi I så med. Så må I huske at like og subscribe. Og så ses vi bare igen, når jeg kommer ind i en video ud. Hej hej.